Okay. Er du nu sikker på det? Okay. Forvirrende gang. Hold op. Nej. Minde mig om labyrinter. Jeg vil ud. Jeg vil ud. Let me out. Who made this map? What? Which one did I use to make peace? Did it fit the eye? Okay. Jeg skal vel. Who made this map? Og det tror jeg nok ikke lige. Nej, vil du da holde op? Du skal den vej. Ja, hold kæft, hvor er du dygtig, mester. Du skal ligesom sætte dem rigtigt. Nå. No. Ja, okay. Ved du hvad? I don't care. Gør bare sådan der. Åh, sådan der. Au. Jesus. Okay. Haha. Easy. No. Den skal du blive sættes der. Vi skal ind og fatte den anden også. Jeg troede lige, der kun var en. Jesus, den er lang, den her. PC. I hope. Ej, kom her. Hallo, mester. Gud. Okay. Jesus. Hold nu op. Jeg vil gerne ind. Kom nu. Ej. Mener du? Nej, det tør jeg ikke. Okay. Ej, hold nu op. De. Hvem de? Okay. Ej, hvor jeg havde screw-ups. Nogle gange bliver man nødt til at snyde. Især hvis der er screw-ups. Mhm. Okay. Det er så typisk. Nogle gange så laver man det forkert. Andre gange kommer man til at gøre det forkert. Hold op. Okay. Ikke den. Ej, nu ikke det her igen. Ved du hvad? Nu stopper det. Filme. Og min stol, den knirker. Fantastisk. Okay. Ja. Den er der næsten. Den er der næsten. Ja, den var der. Så du skal ikke. Dag. Okay, han har brugt Mac ad. Nej, nu ikke det her igen. Ej, altså. Ved du hvad? Det her, det kommer til at tage evigheder. Kom så. Jeg synes ikke, der er så meget parkour over det map her, altså. Stød parkour, men det sgu ikke. Der er ikke så meget parkour, som der nu står, der er. Did I use a mouse? Ha ha.
Lol. Okay. Er du nu sikker på det? Okay. Forvirrende gang. Hold op. Nej. Minder mig om labyrinter. Jeg vil ud. Jeg vil ud. Let me out. Okay. Er der en dør? Okay, vent lidt. Remember. First, second, third, fourth. Grøn, rød, brun, blå. Grøn. Ej, det var da typisk. Grøn, rød, brun, blå. Okay. Skal vi sove? Ja, det skal vi. Godt så. Try to slim and lever. Slim. Swim. Slim. If you get it wrong, drown yourself and aim for the doors. Jamen, hvad har de her? Wow. Okay. Men hvad har de dog? Au. Okay. That was wrong. Gå med dig, blæksprutte. Du føler mit rum. Gå nu væk. Tak. Hold. Dø. Det er da kommet til at tage evigheder. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Kan der ikke tage så lang tid? Nej, okay, det kan det så. Jesus. Godt så. Okay. Aldrig den i midten. Jeg havde jo... Okay. Nu har jeg. Så nu vil jeg lige gøre sådan her. Jeg skal kun bruge en. Så tager vi den der. Au. Aldrig den i midten. Gud. Jeg skal jo ligesom... Nå, der er en kiste. Okay. Det var... Grøn, rød. Ja. Og så var det brun. Ej, lad nu være. Tak. Og blå, tror jeg. Ja, det var blå. Hold kæft, hvor er dygtig. Den skulle lige fise ind der i starten der. Det var i hvert fald noget, der var helt sikkert. Okay. Hvad er så det her? Okay, ingen skilte. Ja. Videre i teksten. The sun will take you to the iron door near the... Jamen, hvorfor skal vi hele vejen tilbage nu? Okay, det var da forvirrende. Vi er lige gået den lange vej, og nu skal vi tilbage. Guder. Jamen, hvorfor skal jeg... Nej. Jesus. Nej, det gør han ikke.
Okay. Hvad så, hvis vi prøver at tage den der tilbage igen? Hvad sker der så? Garant ingenting. Men hvorfor i alverden skulle jeg hele vejen tilbage? Hold nu op med det der. Grøn, rød, brun, ja, det er flot. Okay, det har jeg ikke rigtig forstået meningen med det her. Så skal jeg jo hele vejen tilbage igen. Det giver jo ingen mening. Ingen mening overhovedet. Det er smart. Virkelig smart. Så var det brun. Au. Nej! Tak. Okay. Ej, jeg vil gerne op, tak. Blå til sidst. Gider du da holde op med det der? Jeg vil gerne det ind. Thank you. Very much. Men hvorfor filen? Åh, gud. Lidt forvirrende måske. Kan jeg vide, hvad jeg skal? Okay, jeg har ingen anelse. Skal jeg så tilbage? Nej, det skal jeg ikke. Der er, hvor jeg hedder dem her. Jesus. Tak. Men... Open up the wall you just saw. Hvilken væg? Okay, hele vejen tilbage igen. Jesus. Okay. Nej, hold så op. Okay. Meget forvirrende map. I hvert fald det her. Og så var det brun. Og blå. Ja, blå. Og jeg skal nyse. Fantastisk. Hold nu op. Jeg optager. Pokker. Okay. Open up the wall you just saw. Og hvad er så det for en væg, jeg lige har set? Come on. Der må være en anden væg. Et eller andet, jeg har set. Jeg ikke har set. Gud, hvor er den forvirrende. Okay. Ved I hvad? Jeg tror, at...
Jeg vil vende tilbage til jer, når jeg har fundet ud af, hvad man faktisk skal her. Så, peace out. Okay, så er jeg tilbage igen. Eller, det har jo sådan set været altid. Jeg har jo bare, okay, never mind. Jeg har fundet ud af, hvad det faktisk betød, den her vej. Og det er et eller andet, det er den anden vej, vi skal gå. Jeg har simpelthen gået i ring, og fundet ud af, at det er nemmere at vise end forklare. Men det er en, ej, lad nu være. Men det er simpelthen bare så enkelt, når man tænker over det. This tunnel will take you to the iron door near the... Ja. Og i stedet for at gå ind til de der... Ja, i det der irriterende rum, skal vi den anden vej faktisk tilbage igen. Og det er det, vi gør. Vi skal se. Vi gik den her vej. Vi skal den her vej. Og tada! Okay. Ingenting. Hvad så det er? Så skal vi vel... Au, au, au! Au! Okay. I gotcha. Ja. Jeg vil gerne derned igen, tak. Meget gerne, faktisk. Den har garanteret allerede kørt. Jeg ved ikke engang, hvilken vej vi skal. Kom nu. Tak. Herned. Okay. Okay. Så hvis vi sætter dig der. Sådan der. Åh, lag. Ha? Åh, jeg troede lige, men... bye-bye. Nej, selvfølgelig vil jeg ikke det. Never. Au. Nej, nu ikke det her igen, altså. Gud. Kom nu. Tak. Okay. No. Freaking. Nej. Det. Nej. Glem det. Nixon. Jeg går ikke den vej igen. Nope. Dang it. Okay. Så må vi jo lave en... Og det kan vi ikke engang. Så bliver vi nødt til at gå den vej. Dang it. Da. Nej. Okay, det map her. Det er forvirrende. Måske bare sådan... Så hold op. Bare lidt. Ej, let me through. Tak. Og så var det blå. Altså det her, det er jo endnu med, at jeg kan gøre det i søvne, det map her, altså. Jesus. Okay. Jeg vender tilbage, når vi er... Ja, der. Og vi er her. Okay. Let's go. Oh, nej.
Åh, gud, er det ikke den her, man... Jo, det er det, vi bare falder. Åh, Jesus. Okay, så hold op. Gå væk. Godt så. Den... Det har jeg sat stok. Godt så. Her har vi så ikke været. Nej, jeg hader mørke. Jeg kan ikke se noget. Der, Jesus. Okay, her er en dør. You are allowed to break everything except for snow and ice only for this. Say what? No, no, go no back. Oh, Jesus. Okay, der er et hul hernede, er der ikke? Eller er det bare mig? Okay, det er ikke bare mig. Tak. Ned. Ned. Jeg sagde ned. Tak. Hvad gjorde den? Hvad? Gjorde den lige? No! Fucking! Åh, jeg hader lava. Og så var det ikke engang lava. Så er det bare ild. For pokker da. Okay, lad os sove. Okay. Tror vi skal... No! Duh. Okay. Det her, det... går jo vældig. Okay. Tror faktisk, det er herinde, er det ikke? Ha. Okay, jeg vender lige tilbage, når jeg har fundet, ja, det her sted, ikke? Okay, så er vi der næsten. Vi skal bare... skal bare lige herned. Okay. Godt så. Skal bare lige... Ej, lad nu være. Tak. Vi skal bare lige... Åh, nej, ikke mørke. Åh, Jesus. Og så var der noget med, at der var et hul her, eller sådan noget. Ja, det var der også. Lad mig komme der ned. Ned. Jeg vil ned. Tak. Okay, så det er survival. Og oh, lad det blive nat. Nat. Og oh, væk med dig. Sådan. Vi. Ja. Gør sådan her. Gør så lige sådan her i stedet for. Så er vi sikre på, at sengen den bliver der. Okay. No fucking... Dang it. Okay. Nu bliver den her. Eller også
Thank you very much. Ej. Det var da som. Så må vi jo tage den her. Stemme her i overgang. Hvordan vil han have, at vi skal komme derover? Okay. Okay. Det er det der, når man glemmer at dobbeltklikke på W. Okay, det her det er i hvert fald parkour. Og det er også det der med, når man glemmer at hoppe eventuelt. Gå væk. Det der med at glemme at hoppe. Shh. Det ser jeg ikke. Shh. Shh. I didn't do it. It wasn't me. Okay. Fail. Bomb shelter. In case of... Jesus Christ! Okay. Okay, det crashede lige det hele. Jesus. Jeg kan ikke se noget. Can't see a goddamn thing. Liv. Okay, hvor fint skal vi hen? Jeg holder øje med dig der. En gang. Et eller andet. Kan høre noget? Jeg kan høre jer. Okay, jeg kan ikke se en husne dyt. Okay. Der. Endelig. Gå væk. Sådan. Jesus. Går du væk med dig? Tak. Oh god. Here lies Bob. Okay. Ikke dig. Ikke dig. Okay. Jamen. Jesus. Kom lige her, mester. Okay. Jeg har ingen anelse om... Hallo, mester. Kom lige tættere på. Nej, der er ikke nogen. Okay, men... Er der her nogen, der vil have bone? Du har en boner. Hallo, mester. Er der slet ikke nogen, der vil have en boner? Nej? Nej? Nej! Er du ved med at stå så langt væk? Okay. Et svær. Hvad skal jeg dog bruge et svær til? Er der en gang her? Eventuelt. Nej. Sikker på, at der ikke er en gang der? Nej.
Okay. Jamen. Der var ikke nogen af jer, der ville have en boner. Eller hvad? Ham der kan ikke. Tak. Det er uld. Hvad vil du så have, mester? Jamen. Ja. Hvide. Kom lige her, mester. Hallo. Psst. Du der. Krallermut. Kom nu her. Kom nu her. Aha. And how the... Okay. Up and up. And up. So is the evil. Ha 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 ha. Okay. Ej, altså, hvad er jeg ikke bange at bruge det? Aha. Okay, jeg har ikke andet. The place you are about to enter is called Doom. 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 Ja. Nej, ikke det her igen da. Hvad vil du så have mig til? Vil du så have mig til, at jeg skal finde en kiste eller sådan noget? Der var noget der. Nej! Hallo, der! Der! Der er noget her. Noget der. Jeg sagde der. Kan man så? Nej. Det. Okay. Not to. Okay. Så. Går vi tilbage igen? Det var her, ikke? Puha. Skulle lige til her. Okay, det åbnede den dør. Så hvis jeg går derop, så åbner det den anden dør, ikke? Jesus. Gaze. Soulsand. Jeg hader. Virkelig. Virkelig. Aha. Okay. Hold kæft, hvor er du dygtig. Jamen, altså. Gud. Au. Og så skal jeg vel... Der, hold op! Okay. Ja, det var det. Det var jo sådan set nemt nok. Og så er det bare ud. Var det ikke? Ja, det ved jeg så ikke. Er der en kiste? Eventuelt. Ja, ha ha. Ha ha ha. Mika, du skal mig ikke snyde. Huh? Back to Jameson, there will be a hole in the floor. Aha. Ah. Okay. Okay. Oh, Jesus! Okay. Nej, vi skal da lige op igen. Så kan vi da køre hernede i stedet for. Eller måske ikke. Let's go! Jeg sagde, let's go! Tak.
Åh nej. Åh gud. Åh Jesus. Okay. Jamen, så er der jo ikke rigtig andet end at sige en... Eller... Congratulations. Bla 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 bla. Virkelig? Okay. Jamen, så er der jo ikke andet end at sige... Tak for, at I så med, og der vil være... Er garanteret nogen, der vil spørge, hvilket... hvilket... Hvad hedder det? Texturepack, jeg bruger. Jeg vil lægge et link i beskrivelsen til den. Jeg vil lægge et link til selve det her custom map i beskrivelsen. Ellers er der ikke så meget andet... at sige en peace out. Trying hard to find